Velkommen til kunstkalenderen. For Hammershøi var et vindue ikke bare noget, der skulle overstås. Det var en mulig overgang fra ende til ude eller fra ude til ende. Og det viser sig, at han varierer på utrolig mange måder, når det kommer til vinduer. Hvor stammer interessen for vinduet? Man kan i hvert fald se, at Hammershøi har interesseret sig ret meget for hollandsk guldalderkunst og der er især i par når der stikker øh, i øjnene. Det er Johannes Vermeer, og det er en Peter de Hucht. Prøv at se her, at der bliver jo også allerede dengang arbejdet med lysindfald og refleksionen på væggen, og herover refleksionen på gulvet. så! opererer jo også med øh, fotografiet som forlæg, og også når det handler om vinduer. Lad os kigge en gang på det her fotografi fra Frederiksberg Allé, da han boede der. Øhm, det virker jo som om, at det er et udmærket forlæg til det maleri, han laver. Men der er jo nogle ting, som øh, kan bruges, og andre ting, som ikke kan bruges. Lampen er ikke interessant i maleriet. Øh, den sortklædte rygvendte giver jo igen en spænding i forhold til alt det her lys. Og netop lyset ind igennem vinduet, må man sige, kan Hammershøi accentuere på rigtig mange måder. Se lige her engang. Det er også for dagligstuen på Frederiksberg Allé, hvor det bliver fuldstændig impressionistisk. Det er jo ikke et spørgsmål om at for stuen eller vinduerne som sådan. Det er jo at, at fange lyset, som jo i den grad var i spil blandt impressionisterne. Hvad gør farve og lys og vinduer åbne og lukke? Det gør altså en hel del. Det her er fra sovekammer og også på Frederiksberg Allé, hvor vinduet her er åbent. Og det er jo sådan en, en, relativ lys og forårsagtig stemning, når man får ud af det. Men når man så lukker vinduet, placerer en rygvendt, sortklædt kvinde, så bliver der altså jo der nærmest tale om en... Ja, man kan i hvert fald godt læse noget længsel og noget melankoli ind i det. Det her er et selvportræt af Hammershøj fra Spurveskjul, et sted, som de lejede en sommerbolig. Og der er, arbejder han jo med vinduet sådan lidt indirekt, lidt subtilt. Vi kan se vinduet i glasdøren. Andre gange arbejder han så mørkt, at man faktisk kun kan se vinduerne som helt mørke felter. Nu kigger vi jo på vores værk, og vi kigger på et meget centralt placeret vindue. Det er sådan, at han jo vender tilbage til den her stue, arbejder og undersøger ting og sager i selve stuen, i selve måden at komponere det på, og også i selve vinduet. Hvis vi kigger på de her fire malerier, som alle sammen er lavet i samme stue, der findes endnu flere, der er lavet i den her stue. Men prøv en gang at kigge på vinduerne. Det er jo som udgangspunkt det samme vindue, men de kan så mange forskellige ting. Jeg har tilladt mig lige at zoome lidt ind på den øverste del af de her vinduer, for at vise, at hos Hammershøj handler det meget om mange af de samme ting, men det bliver aldrig helt det samme. Læg mærke til, her kan vi faktisk se over på taget på den anden side, men her er det jo så disse eller duse, hvor man så siger, er det fordi det er gamle hånd mundblæste vinduer, eller har man glemt lige at være over med en klud? Her en anden stemning, der kommer ud af det her, er det væsentligt, at gardinet fylder rigtig meget. Og det her, det er jo fra vores maleri, hvor man kan nærmest fornemme det afskallede, og det er også en gammel bygning. Det her er jo det samme vindue, og så alligevel ikke. For hos Hammershøj er det jo aldrig det samme. Han undersøger, han går på opdagelse, hvad kan det? Der er altid noget. Der er aldrig ingenting.